skal anmelde The Crown, som er nået til sæson 5. Og som I kan se, så har jeg fået fint besøg her af Karina Nørgaard Skov. Det er rigtigt. Som er redaktør på Vi Elsker Serier. Min faste seriemakker, Kim Sørensen, han har ikke rigtig fulgt så meget med The Crown. Så ja, vi tænkte, at vi skal have en med, som ved noget om serien og har fulgt med. Har du været fan egentlig sådan hele vejen igennem? Jeg har fulgt med hele vejen igennem og set med, altså helt fra sæson 1, da den kom første gang. Og jeg har altid været meget begejstret for The Crown. Hvad er det, du synes, den kan? Jamen altså, der hvor jeg synes, at The Crown den er rigtig god, det er, når den slår ned på en historisk periode, som jeg ikke nødvendigvis kender ret meget til, og så virkelig udfolder den og dramatiserer den, sådan, så den bliver levende og vedkommende. Mm. Og Netflix satte sig for at lave den her historieudvikling om dronning Elizabeth den anden. Og den har så fulgt hende fra helt ung, fra før hun faktisk kom til tronen, og da hun så endelig fik tronen og kronen, begge dele. Og så siden hen i hele hendes regeringstid. Og nu her i femte sæson, der er vi nået til 90'erne, ja. 1990'erne. Som jo på mange måder var et frygteligt årti for det britiske kongehus. Det må man sige. Altså 1990'erne, der oplever det britiske kongehus jo for alvor en total nedsmeltning. Og det vilde er, at det foregår jo i fuld offentlighed i medierne. Fordi at de personer, som deltager, altså som er en del af de her skandaler, altså Charles og Diana og Prince Andrew og prinsesse Anne, som alle sammen bliver skilt i fuld offentlighed og har affærer på kryds og tværs, og Camilla Parker Bowles, der kommer ind som en tredje person i Charles og Dianas ægteskab. Vi hører jo om det hele altså i medierne, som om, at vi er til stede, når det sker. Ja, og det som den her sæson af The Crown tager fat i, det er jo, og det, er jo, det kan vi lige diskutere om lidt, med, om det er fiktivt eller om det er virkeligt, men den viser i hvert fald en prins Charles, som i virkeligheden drømmer om at komme til tronen snart. Og han snakker med et par forskellige premierministre, nemlig John Major og Tony Blair, henholdsvis for at, ligesom at prøve at gøde jorden for, at han kunne komme til magten på et eller andet tidspunkt tidligere, end når bare hans mor dør på et eller andet tidspunkt. Ja, og det er jo der, hvor serien for alvor har mødt kritik og modstand. Præcis. Fordi det er jo fiktion. Der er jo ikke nogen, der har været til stede, og der er ikke nogen, der ved med sikkerhed, om de her møder har fundet sted. Det har de højst sandsynligt ikke. Altså, og det er jo der, hvor man som seer, når man har fulgt den historiske udvikling her i 90'erne, sidder og tænker, kan det nu også passe, at Charles han planlagde at kuppe sin mor og havde samtaler med premierministeren om det. Kan det nu også passe, at Charles han havde et skænderi med sin mor, hvor han sagde, at hvis de havde boet i en almindelig familie, så var de blevet tvangsfjernet, de fire børn, og hun var blevet sat i fængsel? Ja, men det er jo det. Og det har jo gjort, at Netflix de har ligesom sat, de har følt det nødvendigt at sætte en disclaimer på, ligesom at sige, hvert afsnit, at det her, det er altså fiktion. Og det skal vi ligesom huske på. Hvad tænker du om det? Altså, det ved vi. Jeg har det jo sådan lidt. Det ved vi jo godt. Ja. Altså, der er jo flere prominente personer, der har været ude og kritisere den nye sæson. Blandt andet John Major, som spiller en ret stor rolle. Og Judi Dench, som også flere gange har inkarneret den britiske dronning, har været ude og kritisere serien for at være det pure opspænd og altså karaktermord på kongehuset osv. Og vi ved jo godt, og vi har også fra tidligere sæsoner jo godt vidst, at det er dramatiseret fiktion. Men jeg tror, at det, der er forskellen fra de tidligere sæsoner og til nu i den nye sæson, det er, at historien kommer så tæt på. Og vi har selv, de fleste af os i hvert fald, oplevet den gennem medierne og hørt den fortalt i fjernsynet udfoldet, altså skildret i mange serier og film osv. Så det er simpelthen så tæt på, og den kollektive erindring kan ikke rigtig få sit hoved omkring det der med, at der har foregået nogle, eller der er blevet opfundet nogle samtaler til serien, som måske ikke har fundet sted i virkeligheden. Ja, altså når man så gammel som mig, så kan man huske det, fordi at jeg ligesom gennemlede det i medierne. Mm. Men der når dertil, kan man sige, sådan historisk begivenhedsmæssigt, op til at Diana og Charles bliver skilt,
Og hun begynder at have de her romantiske affærer, blandt andet med Hasnat Khan, som er en overlæge. Og måske også lidt, der er lagt i kakkeloven til, hun møder Dodi Al-Fayed, som hun jo sad bil med, da hun døde i Paris i 1997. Men den del tager sæson 5 så ikke af. Mm. Så på en eller anden måde, synes jeg, Carina, og der vil jeg gerne høre, hvad du synes, fordi jeg oplevede den her sæson som sådan lidt en mærkelig sådan, jo, den vil godt skildre de der forfærdelige begivenheder omkring skilsmisse, men det var også lidt sådan, som om den ikke helt vidste, hvor den ville hen. Altså, at det er sådan en slags, sådan en mellemstykke, før at den reelt når hen til det, den i virkeligheden gerne vil fortælle, nemlig omkring Dianas død. Ja, altså jeg synes også, altså jeg må indrømme, jeg synes den her sæson, den forfalder alt for meget til sladder, altså den bliver sladdervognen og forholder sig alt for meget til de skandaler, som blev oprullet i medierne i det årti. Jeg synes, at der hvor The Crown, som jeg sagde før, også virkelig løfter sig, det er jo der, hvor den slår ned på en historisk periode, som vi måske ikke har det helt store kendskab til. Og det sker blandt andet i den her sæson, hvor vi møder Mohammed Al-Fayed i Alexandria i Egypten i 1940'erne, og ligesom får fortalt forhistorien til den historie, der så senere kan fortælles. Det synes jeg er helt fantastisk fortalt, og meget rørende også, hans forhold til den abdicerede kong Edvard den 8.'s tidligere kammerherre, som han udvikler en meget nær personlig relation til. Men jeg havde det også lidt sådan, at for mig blev det en lille smule irrelevante til hovedhistorien og til hovedkaraktererne, altså det britiske kongehus. Mm. Og det lugtede for mig lidt af, at man simpelthen mangler materiale nok til at have historie nok, så man begynder på de der sådan meget side-side karakterer, som Dodis far og Dodis fars kammertjener. Mm. Det er sådan lidt, okay, så skal vi derud og have de historier, for at det ligesom skal fyldes ud. Mm. Men det har The Crown jo altid gjort helt fra begyndelsen også. Altså, den har taget hver enkelt person, også bipersoner og bipersoner, og udfoldet nogle af deres fortællinger. Og jeg synes faktisk, at historien omkring Diana og Charles bliver udfoldet, udpenslet for meget i den her sæson. Altså, jeg tror, hvis man lægger det sammen, så fylder det historien nok sammenlagt over halvdelen af de 10 afsnit. Altså, i hvert fald 5 ud af de 10 afsnit. Og problemet med det er, at det bidrager ikke rigtig med nogen ny viden, fordi at vi har jo allerede læst om det, os der kan huske, hvad der skete dengang. Så vi har jo hørt om alle de historier. Jeg synes dog, at der var nogle enkelte ting, som gik op for mig, som jeg ikke kendte noget til i forvejen. Blandt andet så havde jeg ikke hørt så meget om den tampongate, der udspiller sig, hvor Charles har en meget intim samtale med Camilla Parker Bowles, som bliver optaget af en radioamatør og solgt til et nyhedsmedie. Det synes jeg var en ret interessant historie. Meget intim samtale. Det må man sige, og jeg kan godt forstå, at det britiske kongehus har haft rigtig store kvaler ved, at den historie skulle komme ud nu igen og blive genoplevet, netop som King Charles, som han jo er nu, har indtaget tronen. Ja, fordi noget bekymring omkring den her Crown sæson 5 har jo været, at den måske tegner et ret negativt portræt af, ja, nu er det Kong Charles og ikke Prince Charles mere. Men jeg har sådan, der synes jeg faktisk, at den kritik måske er gået lidt fejl i byen, fordi der er jo både, altså jo, han altså, har scener, hvor han er usympatisk, men der er jo også scener, hvor han er meget sympatisk. Mm. Så det er vel bare sådan give and take. De er jo mangefacetterede, det må man sige, og de bliver virkelig skildret i dybden og er blevet det gennem de her sidste mange sæsoner. Og vi kender jo Charles helt tilbage fra, han var dreng. Så vi har fået et ret nuanceret billede af ham, synes jeg. Men det er rigtigt nok, altså jeg kan godt forstå, at det britiske kongehus har haft udfordringer med den nye sæson her. Fordi historien omkring Charles' og Dianas skilsmisse stadig er så præsent, og det er stadig et åbent sår altså i den britiske befolkning nu. Det er jo 25 år siden i år, at prinsesse Diana døde. Og jeg tror, at de fleste britter er enige om, at Charles og den måde, som hun blev behandlet på, udstødt af det britiske kongehus, at det på en eller anden måde havde en indirekte indvirkning på hendes skæbne.
Ja, og det fortsætter i hvert fald i sæson 6. Det, der er med det, det er rent skuespil med, som vi lige, måske lige skal nå at vende, det er jo, at det har været forskellige skuespillere, der har inkarneret de her virkelige personer igennem serien. Og nu har Prince Charles og Diana jo også skiftet ansigt, kan man sige. Fordi du er Dominic West, der spiller Charles, og det er Elizabeth Debicki, der spiller Diana. Og jeg må bare sige, Elizabeth Debicki, hold kæft, hvor er hun god. Jeg er kæmpe fan. Altså, hun er så eminent. Den måde, hun kaster med hovedet på og slår med øjnene og slår blikket ned. Og alle hendes bevægelser, hendes stemmeføring, altså det er spot on. Ja. Der føler jeg lidt mere, at Dominic West har måske lidt forsøger. Altså, det er en lille smule sådan mere manieret sådan lidt mere. Nu prøver jeg lige at tage nogle gestikker på, som er meget Charles-agtige, hvor Debicki er meget mere naturlig. Ja, og på en eller anden måde, så bliver Charles i den her sæson lidt mere karikeret. Og jeg føler egentlig, at han har for meget mimik og for meget gestik på en eller anden måde, i hvert fald i forhold til, hvordan jeg opfatter ham sådan meget stiv og altid sådan... Han bider sig hele tiden i underlæben, ikke? Man tænker, hvorfor gør det? Og så er du dronningen, som er skiftet også fra Olivia Colman til Imelda Staunton. Der er jeg altså ikke kæmpe fan, det må jeg indrømme. Hvorfor er du ikke det? Jamen, jeg synes, at hun bliver, hun bliver en lille smule komisk figur, der sådan tuller rundt på slottet og sidder og ser fjernsyn og hele tiden på en eller anden måde begynder at overlade beslutningerne til de andre karakterer eller figurer i familien. Altså, hun kan ikke længere bestemme, at selvom hun er overhovedet for Church of England, så kan hun ikke sætte sig op imod sin egen datter, der vil have en skilsmisse. Det havde hun jo ikke nogen problemer med tidligere, hvor hun nedlagde forbud mod, at søsteren Margaret skulle giftes med sin udkårende. Så jeg føler på en eller anden måde, at hun slet ikke har den tidligere tiders statur, pondus, gennemslagskraft, viljestyrke. Jeg føler, hun er meget resineret. Men jeg synes, det jeg mangler mest, det er faktisk humoren, som måske lå lidt i Olivia Colmans gengivelse. Og Imelda Staunton er helt kold. Hun er helt den kølige version af dronning Elizabeth. Og man får slet ikke en fornemmelse af det der menneske inde bagved og humoren. Stjernemæssigt, Carina, hvor ligger du så henne i forhold til sæson 5 her? Jeg ligger på en 3'er. Altså, hvor jeg tidligere ville have givet, tidligere sæsoner ville jeg gerne give både 5 og 6 stjerner. Jeg synes især, de to første sæsoner er helt eminente med Claire Foy i hovedrollen. Men nu er vi nået, sæson 5 får en 3'er, for jeg synes ikke, at den for alvor løfter sig og gør mig fuldt investeret i det, som jeg sidder og ser i forhold til, hvad jeg har oplevet med den tidligere. Jamen, jeg følger faktisk trop. Man må sige, at production value er stadigvæk tårnhøjt. Peter Morgan, han forstår at sætte den her serie i scene. Og så vil jeg lige indskyde, at der jo faktisk er en dansk instruktør, nemlig Marielle Tugge, der har instrueret episode 4 og 5 i sæsonen også, som egentlig er udmærket sæsoner. Og så jeg vil også sige, at den bliver bedre hen mod slutningen af sæsonen. Ja, det er jeg fuldstændig enig. De sidste episoder er bedre end de første, fordi de første 3 episoder, nøj, hvor jeg kedet mig undervejs. Ja, jeg vil sige de første 2 episoder, men tredje episode kunne jeg rigtig godt lide. Ja, der var lige at falde søvn flere gange. Ja. Altså lange monologer og så videre. Ja. Men jeg vil også sige, at jeg var underholdt hele vejen igennem, og jeg holdt ved. Og jeg kommer også til at se sæson 6, fordi jeg bliver nødt til at se, hvordan det slutter af. Selvfølgelig, vi hænger på. Vi hænger på. Men 2x3 stjerner til The Crown sæson 5 herfra. Yes.